I dag skal vi altså i dagpleje, venner. Bliver det ikke mega fedt? Vi skal nemlig i dagpleje i Roblox. Prøv så her. Vi skal spille det spil, som hedder Daycare Story, lavet af Parvas Studios. 26.000 likes og kun 3700 dislikes. Det lyder spændende. Hvad står der her? Vi skal have en mega spændende dag i dagplejen sammen med vores venner. Det lyder da helt vildt fedt. Hvad står der? Advarsel, det her spil, det har nogle uhyggelige scener og nogle steder, hvor det bare blinker helt vildt meget. Ved du hvad? Jeg tænker, det skal vi da bare prøve. Så sidder vi herinde. Vi skal i gang. Der er 3 spillere derovre. Hvor mange er der hernede? Der er 7 spillere! Okay, lad mig lige komme med. Lad mig lige komme med. Dips, dips. Jeg skal lige med. Hallo, der er 7 spillere hernede. Der skal jeg altså lige med. Der er rigtig mange, der skal afsted her. Yes! Vi er 10 spillere! 10 spillere, der skal afsted her! Yes, mand! Vi skal alle sammen med bussen. Okay. Det her, det ligner altså ikke en dagpleje, hvis du spørger mig. Det der, det ligner hedder med et spøjelseshus. Hvad sker der? Danko, Nainiti, Rulle, Kule, Bolle og alle de andre her. Jeg ved ikke, hvad der skal ske her. Jeg synes, det er slaget lige med mærkeligt, det her, venner. Det er det altså. Puha. Nu vil vi gerne ind, tak. Altså, hvem bliver også sendt i dagpleje om aften? Det er da mega mærkeligt. Hallo? Nå, der er dagplejemoren der. Sådan. Det er Lily. Hvad så, mand? Mit navn, det er Lily. Velkommen til. Det sagde hun ikke, men hun sagde, at hendes navn var Lily. Hun glæder sig til, at hun skal holde øje med os de næste 2 dage. Nå, vi skal være her 2 dage. Jeg skulle bare læse, hvad der stod i starten, jo. Okay, Lily siger, lad os komme indenfor, mand. Ved du hvad? Det, Lily, det bliver så kongefedt at komme indenfor, du. Lad os komme indenfor i dit hjem. Åh, det er det fedeste sted nogen, Lily, mand. Dips på rumraketten. Dips. Der er sådan en kat. Der er sådan en kat. Sådan, mand. Okay, kan vi trykke på flere ting? Hvad står der her? De fleste ting ser bedre ud, når man putter dem i en cirkel. Okay, fair nok. Vi kan trykke på alle mulige ting her. Hallo, stille. Jeg skal trykke på den her. Sådan, så var der lige en klovn der. Det er meget hyggeligt spil, det her indtil videre. Det mandige rum. Dips. Dips på det mandige rum. Og jeg trykker på alarmen, sådan burde den altså ikke lyde, fordi det altså helt normalt vækkeur, det der. De skal ikke lyde sådan der. Det er jo ikke et digitalt vækkeur. Altså, hvad sker der hen hos Lille, mand? Er der discofest, eller hvad? Er der discofest hos Lille? Okay, discofesten er slut. Lille siger, at vi alle sammen ser sulten ud. Ved du hvad, Lille? Der er der intet, jeg hellere vil, eller spise noget mad. Okay, hvad vil jeg gerne spise? Jeg vil gerne have, jeg kan få pizza, jeg kan få den der underlige sandwich, eller jeg kan få burger, vil du bare tage den her pizza, der er ikke ananas på, så tager vi en burger, du. Så må vi se, hvad folk siger. Okay, så vi skulle stemme om det. Jeg kunne ikke vælge selv, eller hvad? Så nu skal jeg have sådan en skrald pizza uden ananas på. Altså, ved du hvad, jeg håber, eddermame, der er et eller andet allergisk på, så der er ingen, der kløjs i det for, over det valg, de har taget. Du har et helt kafeterie herinde. Lille, det er eddermame mærkeligt, men selvfølgelig, hvis du lever af det, så er det vel okay. Hey, hvad så? Må jeg sidde her? Jeg står lige her, ikke? Sådan, så kan du lige stå der, ikke? Ja, du kan lige sidde der, mens jeg står her. Hey, så står jeg her. Er der pizzamarm, eller hvad? Er der pizzamarm? Lille siger, værsgo, unger, enjoy. Hvor er pizzaen henne? Jeg har fået 1 stykke pizza. Jeg spiser pizzaen! Pizza! Hov, hvad er det der? Der er en rutsjebane. Yeah! Jeg gemmer mig. De finder mig aldrig hernede. Prøv at se. De finder... Hey. Ja. Hallo. Det er mig, der gemmer her. Jeg gemmer mig her. Ikke? De kan ikke finde mig her. Jeg siger det bare lige. Nu siger Lille, at festen er ved at være slut. Nu skal vi altså i seng. Okay. Jamen, hvad er så tager vi da bare i seng, dog. Så går jeg lige ind og vælger først. Jeg vil gerne have... Jeg vil gerne sove her. Jeg har valgt den her seng. Tak. Den har jeg valgt. Nå, vi skal blive vågne. Skal vi holde os vågne, eller hvad? Jeg vil gerne have den her ting. Jeg vil gerne have den her ting, tak. Sådan. Den her ting vil jeg også gerne have. Sådan. Der står jeg lige her. Der må man gerne stå. Og jeg lægger mig her. Jeg stjæler den her fra en anden til at starte med. Der er noget galt. Strømmen gik. Strømmen gik, venner. Oh, nej! Og prøv at se, jeg trykker på shop her, og prøv at se, hvad man kan få. Man kan købe sådan et Become the Monster Game Pass for 666 Robux. Det køber vi da lige. Det vil jeg da helt vildt gerne have.
Jeg vil da helt vildt gerne prøve at være monster, become the monster. Vil du være, det vil jeg da gerne. Jeg får muligheden for at være et monster. Okay, der er, okay, det er monster, det der. Det er monsteret. Jeg vil helt vildt gerne være monsteret, hvis jeg får muligheden for det, tak. Så det er en af de andre spillere, der er et monster. Skal vi lige se, om monster... Så er det mig, der er monster. Sådan! Flække! Jeg er monster! Jeg er monster! Hvad? Altså, så er det noget med, at jeg skal gemme mig en gang imellem. Ja. Flækket en, det er, at jeg flækker dem alle sammen. Det er det første spil nogensinde! Sådan, Danko herover, mand. Skal man vise dig, hvem der er monster, hvem der ikke er monster? Hvad så, du? Prøv lige at se, hvor godt monster er. Hvor fint der også. Alien Gaming 1. Danko 0, det tror jeg da nok. Der er en hernede. Du kan ikke gemme dig for mig. Hvad så, Yusuf? Du kan ikke gemme dig. Og der er en hernede også. Der var en hernede. Skal jeg nok dem alle sammen? Jeg vil med det. Jeg skal være monster. Hvad så, Jeb? Og der er nogen, der kommer op her. Sådan her. Hvad så, champ? Sådan. Yes. Du går bare den af mig. Kan jeg flække dem alle sammen, mand? Der er en, der går i boldbassinet. Lady Cool går i boldbassinet. Okay. Så nu er jeg ikke monsteret mere. Det var fedt, at jeg ikke døde. Det var fedt, at jeg skulle nakke de andre. Sådan der, dog. Det kunne jeg så godt lide. Det synes jeg var rigtig spændende. Okay, lige siger nu. Perfekt. Nu har jeg tændt for generatoren igen. Alien er monsteret. Taki skriver, hey, der var et monster, som angreb os. Nå, var der et monster? Det har jeg aldrig hørt noget om. Det var ikke Alien Gaming i hvert fald, det var det ikke. Nå, nu skal vi i seng. Hvem vil sove med monsteret? Men så herover, mand. Han, Danko, du har ikke så meget liv, så jeg tager den her seng. Dips. Danko. Hvis jeg ikke slår ihjel som monster, så kan jeg love dig for, at min fis, den siver igennem den tynde madras der, ikke? Det bliver du glad for senere, nu. Så er vi altså gået i seng her. Det er fe. Det er for fe. Videre monsteret kommer om natten. Håber, de spørger mig, om vi vil være monster igen. Okay, nu sker der altså ting og sager. Nu sker der ting og sager. Mhm. Der var noget ild derovre. Var der nogen, der så et monster, eller hvad? Jeg så ikke rigtig noget. Men jeg vil gerne have lov at være monsteret, hvis... hvis jeg får muligheden igen. Folk snakker om, at de har set et monster. Jeg sagde også i chatten umiddelbart, at jeg havde set et monster. Så jeg ikke lige umiddelbart burde have sagt det. Men ja. Okay, så ligger jeg lige og sover i den her seng. Hvad sker der, mand? Er det en ny dag hos Lily, eller hvad? Lily, er det en ny dag? Hun siger, godmorgen, børn. Du har forhåbentlig lavet vaniljegifler med ananas. Ikke vaniljegifler, kanelgifler med ananas. Okay, så vi skal ned i kafeteriet, så er der morgenmad, siger Lily. Okay, Lily, hvad kan man få her morgenmad? Lily, jeg vil gerne have noget Lily, giv mig morgenmad! I dag skal vi have... Hvad skal vi have, Lily? Pandekager. Yes! Det er bare ikke morgenmad, Lily. Det er en dessert. Ja. Det er lækkert med pandekager, hvis det vil lige på bare sådan dessert. Jeg vil gerne have noget rigtig morgenmad, tak. Ikke pandekager, altså. Okay, så vi har fået pandekager til morgenmad. Lily, hun er verdens værste dagplejemor. Hun kunne lige så godt servere os slik til morgenmad. Det er praktisk talt, det hun har gjort. Praktisk talt, det hun har gjort, vil jeg sige. Hvis I spørger mig. Okay. Jamen, Lily, hvad skal vi så have til frokost? Vingummibamser eller hvad? Kan vi lige så godt fortsætte den stil, du er gang i her? Men ved du hvad? Fitnessbitter! Ja. Men altså, hvis jeg får lov at være monster, så er alle sammen døde næste gang. Det skal du bare vide, Lily. Der er en legeplads! Dips! Dips på den store fodbold! Dips! Og på gynge... Dips på alting udenfor. Dips på alting udenfor. Det vil jeg bare lige have lov at sige. Dips på det hele. Så er der åbenbart... Så er det tid til noget nyt åbenbart. Hvad er det her? Vacation Story? Den tror jeg, vi har spillet faktisk. Så er det tid til at lege, får vi at vide. Okay. Må vi gå udenfor? Okay, vi må have det sjovt alle sammen. Nu skal vi bare rende og lege. Yes, vi må gå udenfor. Play with your friends. Ved du hvad? Jeg skal nok selv bestemme, om jeg skal lege med nogen nu. Den her bold, det er min. Jeg så, der er en hytte hernede. Og der kan vi ikke gå ned nu. Gå lige væk, tak. Gå lige væk. Jeg vil gerne have den gynge her. Sådan. Tak. Tak for det. Yes, man. Jeg stjal gyngen frem. Var det fedt. Ja. God gynge, vil jeg bare lige sige. Hvad med den der? Hvad kan vi herover? Kan vi lege med sand, eller hvad?
Ja, ikke rigtigt. Dips på rutsjebanen. Sådan, det er du. For fint også. Der er en kigger derovre. Kan vi bruge, den? Åbenbart ikke. Det kunne være smart, hvis man lige kunne bruge kiggeren til at se på et eller andet. Okay, så Lily, hun går et lille øjeblik. Det kan du! Det kan du da ikke, Lily, mand! Du er dagplejemor! Det kan du da ikke! Vi er børn for filen der også, mand! Er du fuldstændig slukket oven i roen? Prøv her, hvis jeg får lov til at være monster igen, ikke, så er jeg med den, så er du den første, jeg flækker, Lily. Du er med fuldstændig inkompetent dagplejemor, det vil jeg godt lige have lov at sige. Hvad, smider du også lige i bad, eller hvad? Mens der blottede elledninger eller sådan noget. Hun er fuldstændig skudt under rundt, mand. Hvad sker der? Altså, venner, er det bare mig, eller... Okay, så skal jeg være monster snart, tror jeg. Men venner, er det bare mig, eller er hun fuldstændig vanvittig, hende der? Det synes jeg altså, hun er. Der er monsteret der. Det lister bare ind. Ind i pejsen? Okay. Så monsteret gik ind i pejsen. Okay, så monsteret har sat ild til huset. Og Lily, hun er meget belejligt taget væk. Hallo, lad os nu bare bruge den her fire extinguisher. Lad os bruge den her brandslukker, ikke? Sådan. Brandslukkeren, så kører vi. Og slukker videre med den monsterbrand her, dog. Skal vi ikke finde os i. Hvis der er nogen, der skal sætte ild til noget, så er det mig. Det er bare lige lov at sige. Sådan. Slukker det hele, du. Smukt. Jeg vil også lige slukke kafeteriet. Ej, det var godt, vi lige kunne slukke den brand der. For filen der også. Lige nu bliver der snakket om hvorvidt vi skal prøve at undslippe. Jeg tror muligvis, det kunne være en ret god idé at prøve at undslippe her. Specielt hvis jeg kan få lov at være monster. Ellers er det ikke så god en idé, vil jeg sige. Så er det faktisk en rigtig skrald idé. Okay, så vi skal finde en ventilationsskakt og prøve at komme ud herfra. Og den er herovre, mand. Rockstar, hvad sker der, mand? Vi skal finde noget, som vi kan smadre den med. Hvad kunne det være? Er det en kat her? Nej, det er nok ikke katten. Men vi skal finde noget. Vi skal finde noget til at smadre den der med. Okay, så Lady Cool har fundet en hammer. Mega fedt. Så nu smadrer vi en ventilationsskak med en hammer. Så er vi altså i ventilationsskakken. Det virker som om flere af dem her har spillet det før. Men så vi skal finde udgangen. Det går ikke sådan sindssygt godt med at finde udgangen endnu. Hernede måske. Sidder jeg fast hernede nu? Der skulle jeg vist ikke være gået ned til at ud til. Okay. Jamen det er, hvad der kan ske. Jeg er sikker på, at jeg lige om lidt, så slår jeg en brandski, der brænder sig igennem det hele her. Det er åbenbart meningen, vi skulle hen. Vi skal være fanget her. Okay. Det havde jeg ikke så lige set komme. Okay, hvis vi kan hoppe, kan vi bryde ud og fra. Vi gjorde det, venner. Vi er nede i kafeteriet. Jeg er ikke sikker på, at det nødvendigvis var den bedste taktik, den der. Altså, hvordan skulle den... Jeg ved ikke rigtig, hvad vi havde tænkt på der. Ja, Lily, mand. Hvad så, Lily? Så hun spørger Nartidi Montada, som slet ikke er med mere. Hun er slet ikke i spillet. Men Nancy Montada siger ja, selvom hun ikke er i spillet. Det er lidt mærkeligt, synes jeg. Det er lidt mærkeligt, vil jeg bare lige sige. Det er lidt mærkeligt. Hvad kan jeg sige? Det er sgu mærkeligt. Så Lily er kommet hjem nu, og det første hun gør, det er simpelthen at tage en lur. Jesus Christ, man. Så jeg tror, vi er nødt til at ringe til myndighederne, venner. Det er kun mig og en mere, der er tilbage. Ham der rullekosterbossen der, ikke? Vi er simpelthen nødt til at ringe til kommunen eller en anden, fordi hende der, hun skal sige det med bas rammer du. Det skal ske et eller andet i hvert fald. Og skal vi den her vej, eller hvad? Okay, så nu prøver vi lige at diskutere os frem til, om den her bagdør, den er åben. Nu når vi snakker om det, så kan det jo godt være, at den er åben jo. Selvom den ikke virker åben. Nu hopper vi ind i den, champ. Lady Cool, er hun også med? Hun snakker i chatten, selvom jeg ikke kan se hende nogen steder. Okay. Sådan, fodbolden smadrer den. Smad vinduet. Sådan. Så kan vi altså slippe væk, ikke? Hvad er det der? I don't even know, men der var et hus hernede. Det kan være det hernede, vi skal. Ved du hvad, jeg følger den sti her, og så går vi simpelthen ned til det hus, som vi kunne se.
Der må bo en eller anden, der vil hjælpe os hernede. Det er jeg sikker på. Det kan i hvert fald ikke komme så mange andre steder hen end hernede. Og så er det jo så bare hernede, vi må gå, hvis vi ikke kan komme andre steder end hernede. Lad os prøve at se en gang. Går vi ind her. Banke, banke på. Sådan. Jeg gik hen til huset, men i... Så... Okay. Nå, men vi hygger os også rigtig meget herude i skoven, ikke? Fordi alien er en el, og han er den eneste, der er tilbage. Så lige nu, der gælder det om at finde noget mad. Jeg er ret sikker på, at jeg så nogle bærbuske et sted. Var det herovre? Jeg tror, det var herovre ved huset, jeg fandt. Jeg synes, jeg så nogle bær. Eller det er æbler. Okay, så de æbler herovre, dem vil jeg gumle på. Det vil jeg altså. Det vil jeg rigtig gerne gumle på. Sådan. Jeg har taget dem alle sammen. Jeg elsker, at jeg bliver ved med at blive illusionen om, at vi er, der er flere tilbage. Så nu klør jeg mig lige, mens jeg spiser alle æblerne og lader som om, at vi er sindssygt mange tilbage. Smager godt. Smager godt. Dejligt æble. Så nu har jeg det sindssygt skidt. Æblerne der, de var rådne. Selvom de hang på træet, og de så flotte og røde ud, der var ikke noget rådent over dem. Jeg blev muligvis slået ihjel af et æble her. Jeg vil gerne respawne, fordi jeg vil gerne finde ud af, hvad der sker i den her historie. Så efter jeg er kommet i live efter at spise det rådne æble, som åbenlyst ikke var rådent, så er det blevet koldt, og jeg er nødt til at varme mig. Så jeg kunne jo gå hen til det hus, som jeg har gået hen til før, men blev smidt væk fra. Så det hus derovre, ikke? Det kan vi jo godt. Men lige nu bliver der altså bare snakket om, hvorvidt vi skal gøre ting. Jeg synes ikke, vi skal gå i gang med at bygge noget. Jeg lever det, kan vi da gøre. Vi laver noget ild, du, ikke? Jeg har stemt om det med mig selv. Og jeg synes, vi skal lave et bål. Vi kan jo bare gå herind. Kunne vi ikke bare gå herind? Der er der lidt ly, og vi kunne også bare gå ind i huset. Hvorfor går vi ikke bare hen i huset? Hvorfor går jeg ikke hen i huset, ikke? Hvorfor gør jeg ikke det? Forstår det ikke. Så jeg skal finde 7 træstykker, ikke? Jeg har fundet en. Og der er tilfældigvis også en herinde. Det er sindssygt frækt, det her. Så er det andet. Jeg synes, det er fedt, at jeg snakker med mig selv og stemmer med mig selv og bliver enige om, hvad det er, jeg skal gøre. Det synes jeg er rigtig godt. Vi er jo sikre på, at vi kommer frem til det rigtige resultat, fordi at flertallet har jo sejret. Medmindre jeg har delt min stemme op i to og har stemt en halv gang på hver. Okay, men jeg skal lige samle de her store brændebjælker, eller hvad det nu er. Det er lidt mere end en gren, vil jeg sige. Så nu har vi 7 af dem, ikke? Yes! Yes! Så jeg bygger mig et bål. Fedt, mand! Så nu vil jeg tænde den med mit stålarmbånd, åbenbart. Fordi sådan et havde jeg på. Ah, det er hyggeligt, det her. Monsteret finder mig aldrig, ja. Nu regner det. Det er ikke så godt. Så må vi skynde os hernede i hulen, som vi fandt tidligere. Yes! Sådan. Det er jo bare en meget farlig storm. Den her, det er syreregn eller sådan et eller andet. Det gennemborer simpelthen bare min hud. Det er virkelig farligt. Er det stillet af? Jeg tror, ondt er lyd med syreregn er stillet af, mener. Okay, så skal vi over i huset nu, eller hvad? Det vil altså... Det der er det første skridt, man tager. Der er lys i huset, vi kan da lige så godt gå derover. Alt andet ville det være fjollet. Helt alene i skoven. Okay, mit bål er slukket. Først nu får jeg øje på lyset herover for huset. Hallo, jeg har gået forbi det hus flere gange. Jeg har spist rådne æbler fra haven der. Jeg kender det hus derude og ind. Der har jeg været før. Ikke? Og jeg ved, at det herinde er alle gode ting er. Buffeter, PlayStation, computer, Nintendo Switch. Måske en hoppeborg også, vil jeg sige. Alt, hvad hjertet begærer, er herinde. Vi skal bare tage mod til os og gå ind. Okay, jeg har måske muligvis taget fejl her. Så hvad er det her? What? Er det den, der tager os til Narnia? Hvor alle gode ting er? Det var måske ikke lige den, jeg har set komme. Nu har jeg trykket på den. Hvad sker der så? Så nu er der en sten. Der blokerer døren. Hvor fint kommer den sten fra? Og nu fjerner gulvet sig. Ja, interessant. Prøv tydeligvis at slå mig ihjel her.
Det er dårlig stil. Vi faldt ned. Sådan der. Så skal vi altså bare prøve at komme ud herfra. Ja, jeg faldet lige ned i en hule. Så den har jeg faktisk ikke set komme. Selvom det også er rimelig typisk, at sådan noget sker. Sådan, lad mig nu komme ud, ikke? Sådan der, yes. Vandet stiger, ser det ud til. Okay, ja, jeg skal nok nå det. Jeg lover dig for, at jeg nok skal nå det, du. Vandet har intet på mig. Intet på mig. Sådan her, du. Hvor fint også, Alien Gaming. Ja, er det så her, vi kan stå indtil vi dør? Jeg kan da ikke hoppe derover. Jeg kan stå her, eller hvad? Okay. Jeg klarede den. Jeg overlevede. Sådan. GG. Alien Gaming. Så var der nogle dejlige lamper herinde. Det var da belejligt, vil jeg sige. Hvad skal der ske nu? Ah. Det er monsteralteret. Der er monstersvær. Det er monsters base, det her. Ja, hvorfor ikke? Prøv at se, sådan der kan vi komme over. Yes, sir, man. Det var heldigt, der lige var sådan en foldudbro der. Skub udbro, det her altid. Det er fantastisk. Sådan, så kan vi komme over til monstersværet. Sådan. Dips på det. Altså, han bor meget... Hvis det er monster, der bor her, så bor vedkommende meget minimalistisk. Han har ikke behov for andet end et billede af sig selv og et lysende rødt svær. Det synes jeg faktisk er rigtig fint, vil jeg sige. Jeg ville ønske, at vi alle sammen kunne klare os med så lidt, men ja, det kan vi ikke. Prøv at se. Så nu kommer monsteret. Jeg har fået lov til at spille som monsteret, jo, ikke? Det var sjovt. Vi mødes igen, siger han. Fedt, mand. Jeg ved ikke, om vi har sådan en hjerteskærende heart-to-heart samtale her, hvor vi ligesom finder ud af, at vi er på bølgelængde, og vi finder ud af, at vi skal til Atlantis sammen en weekend eller sådan noget. Men det kunne jo godt være. Jeg vil jo ikke afvise det, altså. Han er træt af at høre min irriterende stemme. Så muligvis er Lalandia-turen sat lidt på hold. Det kan være, vi tager til Mallorca i stedet for. Det kan være. Det, der er sket, det er, at vi åbenbart er blevet uvenner. Og lige nu, der vil jeg prøve at slå monsteret ihjel. Fordi at... sådan der. Han svinede mig til. Det gjorde han. Han sagde, at jeg var grim. Og jeg havde en irriterende stemme. Og... så er det jo så bare sådan, det er. Men vi har flækket monsteret. Ikke helt. Måske overlevede monsteret, måske ikke. Men vi overlevede. Vi fik den hemmelige slutning. Okay. Der kan man bare se. Fedt, mand. Vi gjorde det, venner. Vi har klaret den her. Hvis du også er helt vildt glad for, at vi klarede den her, så giv videoen et like. Og så ses vi. Hey, hey.